Hej, og velkommen til Fitness.dk. Mit navn det er Troels Seberg, og jeg skal fremvise en øvelse for jer, hvor vi skal ind og arbejde med vores skuldre, vores triceps, og den øverste del af brystet bliver også aktiveret under øvelsen. Det, der er vigtigt i den her, det er, at når vi har en maskine som den her, at vi læner os tilbage, læner godt tilbage i sædet, indstiller håndtagene, så de er ud foran skulderen, når vi skal lave et pres opad. Vægten indstiller vi til den rigtige belastning overpå, så det er hårdt for os. Og jeg vil gennemgå øvelsen nu. Så læn dig godt tilbage i sædet. Og pres op over hovedet. Og ned igen. Lige før vægten rammer igen, presser du op. Og ned igen. God træning.